Ludvig Holberg, en julestue, skrevet 1724. Gid jeg havde en daler for hver piges jomfrudom, der er gået af staben ved sådanne lejligheder. De lejligheder Holberg her omtaler er de såkaldte julestuer, der mellem 1660 og 1750 var på allerhøjeste måde i by og på land. Julestue var en form for fælles gilder, som min familie holdt og inviterede nabofamilier med, og så festede man rent ud sagt løs, og det blev man ved med til Helligtre Konger 6. januar. Mange af de børneleje, vi kender i dag, Bro, Brille og Munken gik i enge, er opstået som egentlige julestueleje, og de var aldeles ikke for sarte sjæle. Et af julestuens højdepunkter var, når julebukken kom ind i stuen. Det er jo selvfølgelig en gårdskarl, der er klædt ud med et par store støvler på, et lagen omkring ryggen, og så er bukkekraniet spændt fast på hovedet. Og han hoppede og sprang ind i julestuen, og så børnene vinede af skræk. Hans formål til en julestue, det var, han trådte ind i stuen, og så begyndte han at fortælle løs alle de sandheder om festens deltagere. Så man måske godt anede, at nu kissemissede den og den med den og den, og alt hvad man sådan gik og viskede om, bragte han til torvs. Og han fortalte løs, jo mere sliber, jo bedre var det. Og når han var færdig, så blev han beværtet godt med nødder og æbler og øl. Og når han fået rigeligt, så gik han stille ud igen af stuen. Svirgildet i julestuerne harmonerede dårligt med pietismens moral. Så julestuerne blev forbudt ved lov igen, igen og igen. Det går endda så vidt, at man overvejer at sætte præsteskabet til at fungere som en slags stikkervirksomhed, der kan få indberettet for myndighederne, der er julefrokost der, der er julefrokost der. For du siger julefrokost, og det gør jeg med vilje, fordi julestuer, kan man sige, de dør ud. Ja, men er det ikke det, der er opstået i dagens Danmark med forskellige firmajulefrokoster?